Du er vist ny på kurer, hva'? Nej. Jo, jeg kan mærke, du er ny. Kom. Og du vil gerne op i dramapad, men hvordan kommer man op i dramapad, spørger du? Det skal jeg vise dig. Kom. For at komme op med elevatoren, så skal man trykke på op. Og hvis man gerne vil op i dramapæd, og det vil man gerne, så skal man trykke på nummer 5. Kan du også trykke på nummer 5? Kom så! Ja, yeah, det var flot! Så når man kommer ud, så skal man gå til venstre. Så drejer lige. Og så går man bare hele vejen ned. Så går man bare. Og så går man forbi Laura Schultz og Karen og Mette og Michael og Mette igen. Og Sabrina og Stig. Kopirum, ur. Og så er vi der næsten. Og så har man et kort. Så. Kom. Velkommen til Dramapad. Tak. Og du læser selvfølgelig teaterperformance? Nej, men super.